Halli, halløj, velkommen til FleeceGame.dk og velkommen til min farmer Let's Play. I sidste afsnit, der fik vi fodret køerne sådan semi. Vi skal prøve at se, om vi ikke kan få dem... få dem gan det der halm, lad os se, om vi ikke kan få den skide halmball op i. Hov, der var det lidt på. Undskyld mig i 2 sekunder. Jeg skal lige rette min mikrofon. Mit popfilter er så lige tæt nok på hovedet. Hvis jeg så drejer mikrofonen, undskyld det larmer. Nu faldt mit popfilter sgu af. Nej. Døde mit popfilter lige. Jeg tror mit popfilter det knækket. Nå. Vi skal prøve at se om vi ikke kan få den ball op i. På en eller anden mærkelig måde. Og jeg håber ikke lyden den er for høj. Ja, det er den. Jeg går lige ind og skruer lidt ned igen. Hov. Ja, så gør vi lige 2 sekunder, 2 sekunder, 2 sekunder. Hvordan? Jeg synes lige lyden, den var lige høj nok. Se om vi kan få fat i den balle der nu. Hvis vi så bare klapper den der op. Sådan der måske. Nej, den klappede helt op selv. Okay. Hvis vi så bare kører hen. Og så smider den sådan på kanten, at den falder ned i. Det lykkedes ikke. Og hvis vi gør sådan her. Så, ned med dig. Er den godkendt? Nej. Det er den ikke. Nu er den. Så kører vi ind og strøger, hvis vi kan det. Det kan vi ikke engang. Hvad fanden er det for noget bullshit? Skal vi herind for at strø? Nej. Oh. Jeg sidder lige og spiller med tastaturet lige nu, bare... Jeg har ret sat til. Men når vi laver sådan nogle manøvre her, så kan det være nemmest lige at... Se, der er jo halm herovre. Der! Hvorfor kan jeg ikke trykke Q? Hvorfor virker det ikke, når man skal bruge det? Ja, så må de ingen halm få. Klutbrud. Klutbrud finito. Kører vi lige om med... om med det her. Hvad er der et eller andet her? Tat. Open door. Fiddle level. Okay, jeg er lidt forvirret lige nu. Så kører vi bare herom. Oj. Okay, man kunne køre igennem væggen. Og så sælger vi den. Så møjde får vi ikke. Vi kan max få gylde. Det
Det er vel også i sin... Sådan set også okay. Nå, skal jeg til at spille med ret igen? Parker lige den her. For... Sådan. Hvis vi så bare laver lige en lille mixed. Hvis vi lige parkerer den. Eller har jeg indtil man kan bare lige tippe det af. Det har jeg da. Så kører vi da bare herom og så tipper det af. Hun spiller med tastatur en gang til, det er utroligt mig. Jeg er ikke til at finde ud af. Hvordan fanden er det så? Sådan der. Så har vi noget halm, vi kan tage med skoven. Sådan der. Så skal vi bare have den her parkeret. Så vi kan komme frem og tilbage med det hele. Der var lige en nedløb, tror jeg. Sådan. Jeg tror det er nemmest, hvis vi bare bakker over stakken her. Hvad er det, vi plejer at sige? To skovfulde af det her. To høballer. Og en halmball. Jeg tror, det plejer at være sådan. Hvad siger statistikken? Ja, selvfølgelig er det så prøver vi at skaffe to høballer. Okay. Jeg vil kun lige have fat i den ene. Jeg skulle kun lige bruge en af gangen. Jeg skulle godt nok have to i, men jeg tror det blev lidt svært at få to. Der sad sådan sammen ned i fodrum. Kom så. Hvordan er? Hvad siger den så? Stadigvæk inden for normerne. Hvor meget kan der være i nu? Kan være vi bare skal tage det halm, der ligger derovre, og så smide i sådan. Så vi kan få det brugt. Hvad siger den så? Alle er inden for normerne, så vi kan bare ind og læse af. Skal vi have købt køer?
Oj, der var nogle dæk. Nå, jeg kan godt få lov til at læse af. Det er bare underligt, at halmen ikke virker herinde. Mystisk. Nå! Og ja, så kan vi bare lave en stak, hvor det er blandet et eller andet sted. Og så tage derfra også. Så bliver det her lige vores foderplads også. Hvis det så også kom her. Det gjorde det ikke. Det forsvandt bare. Nå. Det kan man bare se. Kunne jeg lige skulle rydde lidt op i de baller herom. Så det står lidt pænt igen. Sådan er det jo, når nordfasterne arbejder. Ej. Sådan der, sådan la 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 la. Oj! Tror lige, jeg skal have det her ned rettet lidt bedre. Sådan. Så står det jo pænt igen. Nu skal vi bare lige ind og have fat i de sidste baller herinde. Så er der også snart nydelig herinde. Vi sad sgu fast. Hvorfor er der fat i den sidste balle dernede? Hvor er den? Det kan godt være, at det nye farmer snart kommer ud, men den bug der med ballerne, der ryster helt vildt, når man kommer i nærheden af dem, den burde de altså fikse. Sådan rimelig hurtigt. Tralalalalalala. Det kan ikke stable så højt, jo. Det er ikke den tilhåbelæs, det her. Så rydder vi op på vores lille
går. Vi ruder op, vi ruder op. En valg endnu. Sådan der, så er det sgu rullet op. Så kan vi lige parkere den her et sted. Den er samrivet, den behøver vi ikke. Vi kan rydde op i vores maskiner, nu når vi er i gang med at rydde op. Se den der selv. Anden vi ikke lige har brug for? Nej. Så er den der væk. Hvor var det så, jeg ville? Kan du køre? Animals. Så skal der bare købes køre. Og så skal der bare købes køre. Vi kan jo købe mange køer. Så har vi 100. Så kan vi lige rydde lidt op. Igen. Sætte lidt plads og sådan lidt, så det ikke hele det står og flyder. Vi har da en fin lille fodertraktor her. Sådan, skal vi ud og se om der er kommet nogle køer. Ja. Der er køer for hele den store, en helt stor bedulje. Så det er jo fint nok. Jo, for det var. Nå, man kan ikke fløjte det her spil. Eller. Nej. Det kunne man jo i 13'eren. Der kunne man fløjte. Kunne man fløjte efter køerne. Så ja. Men vi har da fået lavet lidt, det er ikke det helt store, men vi har da fået lavet lidt. Så jeg tror, jeg vil takke af for denne gang. Tak fordi I gad at se med, selvom det nok har været lidt halvkedeligt. Men tak fordi I gad at se med. Jeg håber, I nytter sig med. Som altid, husk at like og subscribe. Og så ses vi i næste afsnit. Men indtil da, hej.